I fremtiden kan det her måske blive din udsigt fra stuen. Hidtil har alle christianitter betalt lige meget for at bo på Christiania, uanset om man bor småt eller stort. Men når kvadratmeterbrugslejen indføres samtidig med købet af fristaden den 1. juli, bliver lejen reguleret individuelt efter boligens størrelse. Det kan betyde, at nogle vil vælge at afgive noget plads, da det bliver dyrere at bo på store arealer. På den måde kan der blive rum til flere beboere. Der er dog delte meninger om det nye tiltag. Fordele, at der kommer en større sammenhæng mellem pris og størrelse. Man har valgt fuldstændig frivilligt, at man vil bo her under de vilkår, som man nu er flyttet ind under, og så kan man ikke, så snart man så har fået foden indenfor, lige pludselig kræve noget mere og anderledes. Christianitterne køber Christiania for 76 millioner kroner, og de nye beboere skal blandt andet bidrage til at betale regningen. Hvis du har gået og tænkt på, om Christiania kunne være et passende hjem for dig, så er det altså inden for den nærmeste fremtid, du skal holde øje med, om der bliver noget ledigt.